til det formål retter de danske piloter en projektør mod det russiske fly. Det var ret skarpt lys, han får ind i cockpittet på det tidspunkt, hvor vi sådan op, selvom det er fra siden af. Så på et tidspunkt, så stikker han lommelyst ud, og så lyser han tilbage på os. Og jeg tror, det var nok ment lidt for sjov. Men det er bestemt ikke for sjov, når danske kampfly går i luften og møder russiske fly tæt på dansk luftrum. Vi har selvfølgelig en interesse i øvesuverænstat og vise andre stater, at hvis de kommer for tæt på vores luftrum med deres militære fly, så er vi der kommet langt til landet. Rusland har i årets løb haft en del flyvninger med bombefly tæt på andre landes luftrum. Norge, hvis nordligste del grænser op til Rusland, er med nattens fly oppe på at have identificeret 86 russiske fly på top i norsk interesseområde i år. Og danske jagerpiloter fulgte også russerne på vej den 30. oktober og den 3. november. Men ellers så er det jo et mønster, som vi kender rigtig godt fra den kolde krig, hvor de og vi følte hinanden på tænder som jævne mellemrum, for at vise, hvad vi havde kapacitet. I Karup er man stolte af det, man kunne vise julenat. Vi har 2 minutter før de rammer vores ansvarsområde på en juleaften. Så vi er klar til at tage ud en eventuel